psykedelisk rock lige nu over det hele. I Ævelus fra tidernes morgen hersker over de jordomsluttende storme og vinde, gør vitterligt, at Anna Maria Koopman og Craig Knight den 25.05.2020 har modtaget ballondåben efter flyvningen i min varmluftballon. Det startede sjovt med, da billetterne blev købt, og så hørte man familiekonstellationen, og så lige så kom der en sms søndag aften. Mandag aften kan jeg også godt ind og kigge. Ej, det virker, lad os prøve. Og så lykkedes det. I er kommet der alt for tidligt ud til Kirkevalg. Fået afsvedet en lille smule af hårpragten, og jeg har været på spaltet spidskursus, så jeg tager kun spaltede spidser. Og pointcreme brænder rigtig godt, Craig. Må vi kan finde lidt her, skal vi lige have til kameraet? Sådan. Som slutligt overhældt med det underfarne, udvidede ballonvand og haver modtaget navnet Anna Maria Koopman. Du vil for fremtiden blive kendt som markgrevinde af Bedsted Overdrev. Craig Knight, du vil for fremtiden blive kendt som markgreve af Gildsager på ovennævnte sted, og derved fået adgang til et nyt og bedre liv, i det I for fremtiden forpligter jer til at minimere slitagen på jordskorpen.